mit fag, der er pensum ikke særlig stort, men til gengæld så skal vi kunne det helt vildt grundigt. Der er vel tekster på alle fag, man bare ikke kan skimme sig igennem, eller hvad? På alle fag er der tekster, du er nødt til at sætte tid af til at læse intensivt. Du er nødt til at læse intensivt, når du skal lære detaljer i teksten, eller måske endda skal lære noget udenad. Du bliver også tvunget til at læse intensivt, når hver linje kun kan forstås, hvis man har forstået den foregående linje. Sådan er det med matematiske tekster og f.eks. manualer til computerprogrammer. Når du skal læse intensivt, er det godt at lave overstregninger eller skrive notater til det, du læser. Det kan også være en god idé for eksempel at regne med eller sætte i modeller ved siden af. Gør noget aktivt med stoffet for at holde koncentrationen. Hvis du virkelig skal lære noget udenad, er det effektivt at prøve at gøre stoffet fysisk for dig selv. Det kan godt være, det lyder fjollet, men tramp det, syng det, rim det, byg det, tegn det, hvis du kan. Mange af de ting, vi kan udenad, kan vi netop, fordi vi har en remse til dem eller kan se dem for os. Tænk på, hvordan vi husker sommertid og vintertid ved at se havemøbler for os, eller hvordan vi typisk har pinkoden til vores dankort som en følelse i fingrene. Jeg synes meget hurtigt, koncentrationen ryger, når jeg sidder med de her meget tunge tekster, som jeg virkelig skal kunne i detaljer. Det kræver stor koncentration at læse intensivt. Derfor er det også endnu vigtigere end ved anden læsning, at du er veludhvilet og mæt. Det er også vigtigt, at du fjerner ydre forstyrrelser ved at sidde et roligt sted uden mobiltelefon og internet og fjernsyn. Koncentration om læsningen kommer også lettere, når du ved, hvorfor du læser. Start altid læsningen med at gøre formålet klart for dig selv. Bliv bevidst om, hvorfor teksten er vigtig, og tag en beslutning om, hvad du vil have ud af den. Så får du lettere ved at koncentrere dig. Jeg plejer at læse de første 10 sider rigtig grundigt igennem, men så går jeg død i det, og så japper jeg de sidste 40 igennem, uden rigtig at forstå dem. Alle kender nok den situation, at øjnene bliver ved med at bevæge sig hen over linjerne, men at hjernen er slået fra. En rigtig god teknik, når man skal læse intensivt, er at læse i faste intervaller. Find ud af, hvor længe du kan koncentrere dig ved at afprøve forskellige intervaller. Lad os så sige, at du for eksempel kan koncentrere dig intensivt i 20 minutter. Så sætter du et ur til 20 minutter og læser helt koncentreret i den tid. Når tiden er gået, stopper du, rejser dig og gør noget helt andet i for eksempel 5 minutter. Du kan gå lidt rundt, tage noget at drikke, trække noget frisk luft, bare du bevæger dig. Efter pausen koncentrerer du dig 20 minutter igen. Så vil nogen måske sige, 20 minutter, det var ikke meget. Start med intervaller, du er sikker på at kunne holde til, så kan du træne dig op efterhånden. Et trick til at effektivisere intervallæsning endnu mere er at sidde nogle stykker sammen. I kan sidde med helt forskellige fag eller tekster, det er lige meget. I sætter uret i fællesskab og læser helt koncentreret hver for sig. Når uret så ringer, holder I pause sammen. Pointen er, at I holder hinanden fast på, at der er ro og koncentration, indtil uret ringer. Man henter ikke lige kaffe, hvis man forstyrrer de andre med det. Endelig er repetition en ekstra god ting ved intensiv læsning. Det kan være mere effektivt med flere gennemgange af det samme stof, end med en meget langsom gennemgang. De bedste råd, når du skal læse intensivt, er: gør dig formålet med læsningen klart og husk det. Fjern ydre forstyrrelser som telefon, tv osv. Arbejd aktivt med stoffet, f.eks. ved at tage notater. Læs i intervaller og hold pauser.